mine damer og herrer. Som altid er shuffle et signal til, at nu skal der ske noget. Og det, der skal ske lige om lidt, det er, at vi skal til at sige tak for i aften. Jo, det er sandt. I kan selvfølgelig lave om på kendskærningen, hvis I flipper fuldstændig baglæns ud. Bagefter. Men lige nu, der skal I bare hylde os. Ja. I har hørt H.P. Lange. I har hørt Esben Just. Og ikke mindst, storby blues-sangeren, the one and only, Thorbjørn Risager! Don't let go. Let's be all right.
Ja, tusind tak for aften.